afslutning fra distancen. Han har scoret et par mål fra langt hold, er han her. Mikanovic. Er det sådan lidt ubeskrevet med deres niveau her til Superligaen, hvordan de vil slå til der? Og her har de altså en mulighed. Horsens, der kommer til en fornuftig afslutning, Jonas Thorsen. At Horsens ikke får plads til det her med både dribbold, men også slå dem. Altså, der skal de være ekstreme omstillingsparate AGF og komme lynhurtigt ind i genpresset, så de ikke ryger ind i de her omstillinger, når de angriber med så mange, som de gør. Ja, det er en god Horsens start. Der kommer de til mulighed. Og afslutning for Kvist. Retur! Og Kusun er fremme. Og det er et rytmen, der bliver brudt i kampen igen. Så vi ved, at de gerne vil have Horsens. Ja, det passer Horsens glimrende. Finnbo Garsson ligger ind til afslutning, og så er det 1-0 til Horsens, der ikke er offside. Det er Bubakar Sané. Er du angrebstræner? Var det en afslutning, eller var det en aflevering der? Ah, ja, det der ser jeg som en aflevering på tværs. Nej, altså de ting, som den snakkede om inden kampen med at komme op højt og ligge på Horsens spanhalvdel og holde fat i kuglen og også være god genpresset, er slet ikke lykkes. Mensah efter to AGF'er er væk og kommer en kontra. Mensah ind i banen, Mensah til afslutning, 2-0 til Horsens! Et drømmemål er lagt ind. Suveræn kasse af Ganeseren! Placeret spark, en rundskæv helt over det lange hjørne. Det er altså en top klasse afslutning, det der. Ja, det er en mand, der har lavet et mål i sine første 50 Horsens-kampe. Det er helt vildt, det der. Og så lave sådan et mål. Sådan en der slags der. Det kan ikke gøres bedre. Det er for allerhøjeste hylde, det der. Skal ind ud over Daniel Lage Petersen. Armini ud til Ankersen. Det kan lidt være ham, der bliver skiftet ud. Ankersen, afslutning! Super parade af Joronen. En super afslutning af Ankersen, som vi kender ham med det der højre ben, der trækker ind i banen. Så er der løbearbejde, Jakob Ankersen over for Thorsen. Mini. God bold til spil, men ikke offside! Reducering for AGF! Hele centrale midt er væk, og derfor får Mini lov til uhindret at spille spilmand. Duncan, det er fint hættet videre. Sander! En 100% chance. AGF venter og smider ind i feltet. Oj, tæt på selvmål derfra. Okusun bag om støttebenet. Sana tager over. Sana frem i banen, og så bliver der revet godt og grundigt i Duncan. Hostrup er rigtig dygtig til at bruge sin krop og holder også lidt igen, kan man se i bukserne også her. Så der bliver givet og taget, men han falder heller ikke om kul. Hvis han var faldet om kul, så tror jeg, der var blevet strafspark, men man lader den køre videre. Bachmann! Og så skriges der på et straffespark. Så burde der i hvert fald være et gult kort for Phil. Og så er det Horsen, der går op og henter 3 point her i AGF i den første kamp. Det kæmpe overraskelse. Kæmpe overraskelse. De har fået en håndfyldt nye spillere i AGF, og hypen er total op til denne kamp. Men det er herren her med det lange hår, der fejrer de 3 point. Horsens kraftigt undertippet vinder med 2-1 i Aarhus.